Glimrende! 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 Oh ja, tag den. Bum, baby. Bum, baby. Bum, baby. Ja, ja, ja! Ja, ja, ja! Har aldrig kedeligt, hva'? Er det absolut nødvendigt? Førte du mig hertil? Hvorfor? Er du ikke bare et produkt af min fantasi? Ja, og jeg er her for at se den. Ja, og jeg kan næsten lugte gruyèreosten gennem glasset. Mad er godt. Mad er så afgjort godt. Mig? Bange for højder? Overhovedet ikke. Hvis jeg absolut skal. Men kun fordi de andre rotter regner med mig. En ren rendesten er lige ved at være klar. Taget? Tjek. Magnet? Tjek. Magnet? Har den. Natsværmer kan der ikke hamle op med en rotte som mig. Lokke natsværmerne væk og få fat i pærerne. Forstået? At fantasifoster være ved du godt nok meget. At fantasifoster være ved du godt nok meget. Hørte jeg dig sige hunde? Hunde? Se, det er virkelig et dyr, der har problemer med grænser. Jeg tror, jeg har det der med højder under kontrol. Ikke noget problem. Jeg tror, jeg har det der med højder under kontrol. Ikke noget problem. Ja, jeg kan slet ikke vente. Nå, så er jeg tilbage i gården igen. Nå ja, far sagde jo noget om en magnet, der skulle være her. Spørgsmålet burde lyde, er det køkken parat til mig? Spørgsmålet burde lyde, er det køkken parat til mig? Det skulle bare ikke være nemt, vel? Okay, så er det hen til kontoret. Endelig! Nu har jeg chancen for at lave mad i et rigtigt køkken. Endelig! Jeg laver mad i Gustos køkken. Det skal jeg nok. Yes! Ja, det er virkelig let. Få fat i ventilen. Tjek. Vandtrykket. Har det. Fantasi er mit mellemnavn. Du skal ikke være bange. Vi skal nok få den stjerne tilbage. Sammen kan Linguini og jeg skabe noget, du vil være stolt af. Jeg skal være frygtløs. Okay, jeg skal gøre mit bedste. De fleste mennesker mener, at kun en død rotte er en god rotte. Ja, jeg ved det. Min far har sagt det hundredvis af gange. Jeg er lige rotten til det her job. Reb på døren, rydde vejen. Okay. Sådan! Sådan! Ja, og folk synes, vi er en plage. Det må du nok sige. Jeg er ret vild med at leve. Er det et trickspørgsmål? Jeg er altid klar til god mad. De har ikke en chance. Han ser mig ikke. Afledningsmanøvre kommer her. Hey, jeg er en rotte. Jeg er distraherende af natur. Lyder lidt kompliceret. Okay, jeg prøver. Fik da. Safran lige på trapperne. Det gør de i hvert fald ikke. Jeg er i gang. Forvirrede vareudbringere kommer her. Uhumsk stinkevand. Hvor er jeg? Okay. Men min familie er her. Og det er det, der tæller. Det siger du ikke. Jeg har lugtet omkring 1000 dufte hernede, og ikke en af dem var behagelig. Med fornøjelse. Den klarer jeg. Okay, jeg er i gang. Det er aldrig let, vel? Den fyr ville være helt fortabt uden mig. Den klarer jeg, maestro. Lyder som en god plan. God idé. Ingen hvile for de udmattede, var Gusto. 3 bakker kommer her. 3 bakker kommer her. Og der er mere, hvor det kom fra. Jeg ved godt, jeg ikke er mesterkok endnu. Men jeg vil gerne gøre dig stolt. Nå, men her er vi. Lad os komme i gang. Ja, de har tjent mig godt indtil videre. Det lykkedes! Fini! Perlet! Det lykkes næste gang. Men i det mindste er jeg en god kok. Nå ja. Jeps, du er ren, brormand. Videre. Næsten, far. Kan rotte få lidt arbejdsro her? Fordi jeg spiser med de her poter? Ja, jeg ved det godt. Fordi jeg har brug for din hjælp. Det her, det er en kogebog af Auguste Gusto, min yndlingskok. Den kan få alles tænder til at løbe i vand. Kom nu bare. Vi finder den nu, og så fortæller jeg dig mere senere. Men hvordan? Du er da ikke virkelig. Hvorfor taler jeg til et billede i en bog? Hvad sker der? Jeg ved godt, hvem du er, men... Jeg er ikke sikker, men... Er det bagdøren ind til hos Gusto? Den mest berømte restaurant i hele Paris? I hele Frankrig? Hjælpe dig med hvad? Genopbygge hos Gusto? Det kan jeg da sagtens. Far, det er også dejligt at se dig, men hvad laver I her? Undskyld, far, men nu er jeg her, og jeg vil gerne hjælpe. Ikke så godt.
Må smutte. Ikke nu igen. Det var da ikke så svært, var det? Så med lukningen af hos Gusteau lever stedets ånd, den store kogekunst sjæl, videre på La Ratatouille. Fordi Linguini og jeg forstår noget, som Skinner aldrig vil forstå. Det var noget, Gusteau prædikede hele sit liv. Alle kan lave mad, men kun den frygtløse kan blive mesterkok. Et mesterværk kommer her. Ja, du har altid sagt, at alle kan lave mad. Det skal vi helt sikkert snart finde ud af. Hey, hvor ved du egentlig alt det her fra? Det eneste ved dig, der ingen grænser har, er din appetit. Det lykkedes. Jeg er smuttet på et hængende knorhår. Gusteau, jeg har brug for hjælp. Kan man få lidt hjælp her? Gusteau, er du der? Tak for det. Tak for tippet. Arbejdet kalder. Aha, far. Ikke igen. Jeg gør det for kolonien, ja, sådan er det. I det mindste har kolonien nu, hvad den har brug for. Kolonien har det fint nu, så nu tilbage til arbejdet. En rotte må gøre, hvad en rotte må gøre. Jeg kunne ikke lide det, men det skulle gøres. Det er bestemt ikke nemt at være mesterkok. Mad, herlig mad. Med Gusteau, mit idol. Hvad kunne være bedre? Ingen sagde, det ville blive nemt. Jeg kunne godt bruge et stykke ost lige nu. Jeg må hellere vaske poter, før jeg laver mad. Jeg skal vaske poter, før jeg rører ved maden. Jeg var lige ved at glemme, jeg skal vaske poter. Hvor ser dem? Jeg må have vasket de gamle poter. Hvad skal jeg sige? Jeg elsker god mad. Mulighederne for mad er uendelige her. Min næse er kommet på overarbejde. Det er klaret, maestro. Det må du meget undskylde. Jeg håber ikke, du bærer nag. Jeg skal altså forbi. Kan man komme forbi uden at ramme noget? Hvordan kan jeg få kagerullen af pladen? Nå ja, jeg kan lirke den løs med en skruetrækker. Så jeg får fat i en skruetrækker, og så kan jeg lirke kagerullen løs fra pladen. Nemt nok. Sådan. Vende skiltene.